Under vores rejser tilbage i tiden traf vi på en nylig hjemvendt Baden Powell under hans daglige træning for at holde formen ved lige. I et interview med ham kom de informationer frem, der var stærkt foruroligende og undergravende for eksistensen af Polytechnical Institute of Scouting Technology. Goddag, oberst Baden Powell. Velkommen hjem til England fra krigen mod boerne i Sydafrika. Hvordan gik det dernede? Jo, det gik meget godt, selvom det overordnet ikke gik helt efter planen. Men jeg havde lejlighed til at afprøve nogle nye militærtaktikker, som viste sig særdeles effektive, ja, endog meget gode. Det lyder også spændende. Kan du ikke fortælle lidt mere om det? Jo, de unge afrikanske knøse fra byen Mafeking, de er eminente til at snige sig igennem det høje afrikanske græs og komme op med fantastiske idéer og kreative løsninger på et hvert opstående problem. Der er blandt andet, når vi var på patrulje ud over savannen for at spionere på fjendens forsvarsværker, så udklædte vi os som sommerfuglejæger og var nødsaget til at overnatte under meget primitive forhold og lave vores mad over åben ild flere nætter i træk. Livet i sådan en patrulje var virkelig, virkelig givtigt og skabte et godt sammenhold. Men det var nu nok også et lykketræf, at jeg traf på sådan fantastiske unge knægte. Så det er ikke noget, du vil arbejde videre med herhjemme i England? Jeg havde jo egentlig tænkt mig at arbejde videre med patruljesystemet her i fredstid. Men drengene herhjemme er jo ikke ligesom knægtene fra Mafeking. Ja, de vil jo bare lege med tyndebånd og spise lakridspiber. Det er der vist ingen fremtid i. Men det lyder ellers som en udmærket idé for nogle drenge ud og give dem noget frisk luft og nogle gode oplevelser. Ja, men det lader sig vist nok desværre ikke gøre i virkeligheden. Det er ikke helt det samme, når man ikke kan mærke at fjenden puste sig i nakken og projektilerne visler om ørerne. Og hvem vil i øvrigt sove i telt og lave mad over åben ild helt frivilligt? Nej, jeg lader det ligge.